denke gleich an meinen Prinz. Ja, meine? Ja. Ist der Schlüpfer ins Bild mit ihm? Nein. Ah, okay. Ist der auch ins Bild bei euch? Nein. Okay. Weil die ja alle selten verkaufen. Hast du Farfe auf dem Spielmaskin? Wer spielt du på den? Ach, hier. Ja. Was gehst du lave da, da, Sophia? Sophia, hvad var det for en sang, du sang, da vi skulle handle i brusen? Nej, hvad var det for en sang? Sophia, hvad var det for en sang? Nej. Var det aldrig helt sangen? Nej, ikke sang aldrig. Det er kun Amalie, der må det. Men jeg også må det. Så synger Ariel. Må jeg høre? Ja, mor, jeg vil ikke have det. Og det er mig, der elsker Ariel. Ja. Ja, det ved jeg godt, men derfor kan hun jo godt synge Ariel også. Så syng du, Ariel. Jeg har hørt, at du vil synge den. Hold da op. Du kan da synge godt, Amalie. Ja, jeg også. Må jeg høre dig? Man synger bare en lille Hold da op. Hvor er I dygtige. Må jeg høre dig igen, Amalie? Synger hun ikke mere end det? Ja, tak, Sophia. Du dygtig skat. Men synger hun ikke mere end det? Kan du synge? Jamen, du kan da hele sangen. Hun synger da mere end det der. Oh. Ej, jeg kan ikke engang synge sådan. Prøv at synge det sidste. Nemo, hvad laver du? Ja. Hvad laver du? Ja. Det er den, hvor havvægten tager helt stemme. Prøv at synge den. Hvor er I dygtig med. Er der ikke noget med noget mere tekst? Ej, du har altså noget på din fortand, skat. Er der ikke noget med noget mere tekst? Nej. Nå. Så der bliver ikke mere i væksten med i dag? Nej. Nå, okay. Skal I ind og lege? Hudebæder. Åh. Oh.